rockergrupper, som man læser om i avisen. Hvad mener du om dem? Generelt, jeg kan jeg sgu ikke lide dem. Det er fandeme mig nord for grove. Det er det sgu. Skulle man slås med dem, ja, så ville man nok få et par på huden, jo, for det kan man jo ikke klare i dag. Men så ved man jo aldrig, om de har noget på sig af våben eller på anden vis. Jeg tror ikke, man kan lige godt lægge sig der og sige af. Det vil jeg tro. Jeg kender dem ikke rigtigt, men hvad deres indstilling er til tilværelsen og sådan noget. Jeg synes, det man læser om, det er forfærdeligt. Der er jo mange af dem, der er fuldkommen blæst. Vi taler slet ikke på samme plan eller i samme sprog. Vi har aldrig praktiseret at køre rundt og grovgenere folk, som man gør nu om det, og med alle mulige våben i lommer. Det har vi aldrig gjort. Jeg synes, det er sgu lidt dårligt, at de indbyrdes ligger og kæmper. Jeg kender ikke årsagerne, men vi kendte ikke til sådan noget. For 11 år siden var de mænd, der udtalte sig her, selv rockere. De var med i den ret berygtede gruppe læderjakker, som blev kaldt De Vilde Engle. De Vilde Engle var en afvigergruppe, som pæne mennesker holdt sig på afstand af og var bange for. I dag er de fleste af de tidligere afvigere selv blevet solide samfundsstøtter. Vi skal følge, hvordan det går til, at medlemmer af en aggressiv outsidergruppe ændrer indstilling og tilpasser sig meningerne i socialt acceptable grupper, som for eksempel kernefamilien. Kort sagt, hvordan vilde engle bliver tamme. Hvordan ser den tidligere vilde engel med øgenavnet Rensekarl på tilværelsen i dag og på sit arbejde i Falks Redningskorps? Det synes jeg er en dejlig arbejdsplads. Det er jo lidt spændende og en gang imellem, og der er også lige så meget traditionelt arbejde, jo, som sygetransporter. Men det er dejligt at arbejde med mennesker, synes jeg. Det har jo altid været små drenges ønskedrøm at blive brandmand og pilot eller rumpilot eller alt muligt andet. Hvad der er spænding med. Hvordan gik det til, hvis du sådan skulle beskrive det, at du kom ud af gruppen dengang? Ja, vi kaldte det MC69, ikke? Men det var viseren, der kaldte det De Vilde Engle, ikke? Men det startede jo med, at jeg faktisk flyttede på Amager, og så var jeg også ved at være 4-25 år på det tidspunkt, der havde kørt siden jeg var 18-19 år, ikke? Så holder man bare op sådan stille og roligt. Man får andre værdier i livet og sådan noget, ikke? Hvad er det? Ja, senere bliver man jo gift og får børn, og så skal man til at spekulere på dem, og så er man siger, så bytter man motorcyklen ud med en barnevogn, ikke? Get your motor running, head out on the highway, looking for adventure, and whatever comes our way, yeah, darling, go make it happen, take the world in a loving place, fire all of your guns and bombs and explode into space. Det skal være sådan, at en motorcykelbuds standard opholdstiden i en gruppe, den var i stedet mellem 2-3 år, fordi de købte en motorcykel på en 2-års kontrakt eller sådan noget. Og når det så nærmede sig afslutningen for sidste afbetaling, så havde de fundet sig en dame. Og så var det ligesom, at familien begyndte, ja, nu er I snart så gamle, I må da være vokset fra det, og enten om hun blev med rovn eller sådan noget, og så ender det med, at de må købe sig en barnevogn eller en almindelig læskur til dem selv. Og så ryger de sådan ligesom ud i det borgerlige system. Så er der også det der systemet med statussymbolerne.
De fleste, ja, inklusiv mig selv, har det der med, at familien er sgu meget rar at have. Ligesom at have noget at komme hjem til, i stedet for bare at ligge i en sovepose altid. Man bliver jo efterhånden sat og finder ud af systemet og sådan noget. Også det, at man bliver gift, og ens kone vil jo også have et godt sted at bo og sådan noget. Ikke? Og de fleste mennesker har efterhånden. Der er 65% af Danmarks borgere på det parcelhus eller sådan noget. Ikke? Så hører jeg også med til dem jo. Du er medlem af Grundejerforeningen? Ja, det skal vi være, den der hvor jeg bor. Og det er der jo udmærket. Jeg sagde til mig selv en gang tidens morgen, at hvis jeg nogensinde skulle sætte min hobby på hylde motorcyklen, så ville jeg have mig en båd. Og det blev altså først lidt sejlbåd, og så nu motorbåd. Og det er altså min store hobby for øjeblikket. Sejler weekend og fisk, og det er dejligt. Nu bor jeg ude i, hvor der er 111 parceller ved siden af en anden i rækkehus. Og der har jeg da lært nogen at kende derude, som vi kommer lidt sammen med, holder nytår og jul og får en lille bøf i nyerne sammen og sådan noget. Det er dejligt. Og en pilsner og to. Og der kan jo ikke undre sig, at man får nogle venner. Det... Hvor står du henne politisk i dag? Jeg tror nok, jeg er kraftig socialdemokrat. Organiseret? Jeg er medlem af Vælgerforeningen på Amager. Det synes jeg er... Det er jo godt til bank at spille en gang med. No. Havet omkring Danmark, det bruder lige. Hav, hav, hav! Skål! Bælle, bælle, bælle. Når jeg engang er død og begravet, så vil jeg håbe mine negle vil gro. Så vil jeg grave en gang, eller grave, eller den skal gå ind til det nærmeste kro. Der vil jeg tjene en kasse med bajer, det skal være omkringelige som det bajer. Så vil jeg kravle tilbage til graven, og der vil jeg drikke mine bajer i fred. I gamle dage snakkede du meget om borgerdyrene. Ja, det gør jeg sgu stadigvæk. Jeg har lagt mærke til, når du taler om dem i dag, så siger du ikke borgerdyrene, så siger du borgerne. Ja. Det er blevet lidt pænere, når du snakker om dem. Nej, der er sgu kommet flere af dem. Det er jo moderne i dag med et lille hus på landet, ikke for langt fra byen, og så spekulerer i Danmarks økonomi med at have et parcelhus, og så have alle de afskrivningsmuligheder. Vi andre må betale skatten i nøgen, vi kan ikke trække en skid fra. Hvad er det, der skræmmer dig ved at blive et borgerdyr? Jeg går i stå. Man venter bare på, at de skal give en et værelse med låg på, og så kommer tre en jord på. Det kæmper jeg imod. Men det, at du kæmper imod den tilværelse, samtidig med, at du bliver ældre, synes du ikke, at det ligesom kan virkelig krampagtigt, at du gør det? Nej, jeg holder bare op med at holde fødselsdagsfester. Så glemmer man, hvor gammel man bliver. Og så giver den energi til. Så kører den sgu derudad. Det er måske også det, der er med til at holde en ung. Det er, at man kan mærke stemmelighed, det presser op i røven på en, ikke? Og så kører den bare derudad. I sin fritid pusler Bjørn om den hjemmelavede trehjulede motorcykel, som har en indbygget folkevognsmotor, men det ligger lidt tungt med at komme ud og køre. Forløbig har køretøjet stået på værksted 4-5 år og ventet på myndighedernes godkendelse. Jeg kan med alle mennesker. Alle mennesker. Men selvom nogen måske ikke er så skarpe til at køre, så det er altid nok. Jeg har også været grøn engang. Det er jo sådan, at vi må passe det på. Ældre mennesker måske er i mørke, regnvejr på en eller anden mørk gade, 5 meter fra en fodgængergang. Jeg regner med at blive 90, så jeg er kun 33, så jeg har masser af det. Jeg kan godt lide tjenesten. Det er levende, man kigger sig omkring. Kvinde piger får dødt og snakker med folk. Jeg kan godt lide det. Arbejdstiden er tosset for en mand med kone og børnehavetider. Der er det jo helt vildt nogle gange, de her arbejdstider. Men mig, der passer fint. Jeg er okay. Og nu ligger kørt bussen hele dag. Hvad så? Glæder du dig til at komme hjem og komme op på motorcyklen? Ja, om sommeren. Så er det halvet af livet. Det er min tohjuler. Det er mit barn.
Ja tak. Ja tak. Jo, det er mit barn. Det er en gammel kærlighed. Jeg har motorcykler fra 63. Det slipper man ikke sådan lige. Man sådan triller af, motoren går godt, man har siddet og puslet sådan en lørdag form, der er stille på dit og stramme dat. Så det hele, det går op i en højere enhed, det gør det. Når den spinder og vejret godt, der penge på lommen. Ja, de kan ikke røre dig. De kan have verdenskrig i Kina. Er de glade? Fuldt dænke. Så længe det var. Du har også kørt race. Ja, det var jeg for gammel. Det er begyndt på for sent. Det var jeg for gammel til. Det er dem på 18, der vinder ved. De tager de chancer, som vi andre også tog, da vi var 18. Men det gør vi ikke mere. Jeg har været knækket 14 steder på en gang. Så får man sådan en vis respekt. Bange bliver man ikke, men sådan man lærer det sådan. Ah, tag lige en femmer af, ikke? Men det er ham på 18, han tager jo ikke en femmer af. Nej, for nu skal han ned med ham først. Hvor den her kommer jeg, ikke? Det har vi andre bare lært. Det lærer han i orden dag, sandsynligvis. Ja, jeg er hjemgående husfar, som man siger. Og når jeg har sendt lillemor på arbejde, så vasker jeg op og vasker tøj nede i vaskekælderen og støvsuger og sådan noget. Så er der i orden. Man får forpligtelser og sådan noget, ikke? Det er ikke bare en selv, og så hjernet og så ud af drøen. Det er det ikke mere. Jeg blev syg. Min nye svigte, og så kom jeg i dialyse. Kørte i dialyse i 11 måneder, og så fik jeg en nye. Og den bliver 7 år her den 4. marts 1980. Så kunne man ikke være med i ræset mere, og så man måtte heller ikke køre på motorcykel og sådan noget, på grund af kulde. Og hvis man får en infektion, så styrer nyrerne fra. Det er jo bare ikke smart, jo. Men jeg vil sige, da jeg var, jeg boede inde i København, inden jeg flyttede til Kalmborg, så når de skulle ud og åbne bakken eller des lignende der, så kildede det noget i fingrene. Så fik man sådan et små ild i røven og ville med. Tog du med dig ud alligevel så, eller? Nej, det gjorde jeg ikke, for der plejede gerne at være fest i gaden, når knejderne de tog ud og skulle åbne bakken. Så det, man var ikke risikere noget, jo. Det vil sige, det der med slagsmål, det er ikke rigtig sagen mere. Nej, det er slut. Det er ikke mig. Hvis de rammer bare bestemt det, så ryger jeg op og kysser englene i røven. Og det gider jeg ikke. Så har jeg det for godt til. Det eneste, der kan hisse mig op, det er, hvis de begynder at signere min pige. Så må jeg lige altså få en 3-4 dameskaller og sådan noget. Der er ikke andet at gøre. Hun er fredeklasse af. Hvad med bajerne? Nul. Det drikker jeg ikke mere. Jeg kan sidde sammen med lillemor og nyde en kirsebærvin eller nytårsaften. Jeg kan godt få lidt viske eller en 3-4 stykker. Men ikke bajer. Det er ikke så længe siden, jeg smagte på en bajer. Jeg kan sgu ikke lide det mere. Det er det algelort der. Nej, det er ikke mig. Jeg er ved at blive gammel. Jeg skal snart have mimmerkort eller sådan. Synes du selv, du er ved at blive borgerlig? Ja, det er jeg. Jeg er sådan trukket mig stille og roligt sådan. Jeg vil til at leve familieliv og sådan noget. Jeg er snart gammel røv. Jeg bliver 34, så det er da ikke på tide, man slår sig til ro. Hvor står du henne den politisk, hvis jeg må spørge om det? Politisk? Ja, der vil jeg nok sige, at jeg hører til venstrefløjen. Gør det? Ja, det gør jeg. Det har du måske ikke regnet med. Det er ikke lige det, der har præget dine udtalelser tidligere i hvert tilfælde, synes jeg. Nej, men det gør jeg. Er det noget, du har skiftet indstilling? Ja, det er ligesom om den øverste etage, den er begyndt at fungere lidt bedre.
Skal du have sådan en, når den bliver stor? Skal du have sådan en på her, ikke? Se, sådan en her. Ja. Ja, den er sjov, ikke? Sådan en havde far på, da han kørte motorcykel i gamle dage. Kan du se det, ikke? Ja, ja. Så, ja, det er til træf, der var jeg nede sammen med svoger. Der havde vi det så sjovt. Sådan så det ud dengang. Ikke? Ja. Kan du forklare, hvordan det går til, at man holder op med at køre med sådan en motorcykelsjak? Ja, der er jo blandt andet det, at man bliver ældre, og så bliver man gift, og man bliver familiefar, man får børn. Men der var jo også det, jeg kørte galt. Virkelig galt en dag. Hvad skete der? Ja, jeg var på vej hjem ude fra Lyngby af en af Harskovvejen, og så satte speedometer, så, eller slog jeg speedometer og siger, at gaskablet, det satte sig sørme fast. Og det resulterede i, at jeg ramte midterrabatten, så hele baghjulet det kollapsede. Der glider jeg af og kører videre hen ad vejbanen i den modsatte side på ryggen, mens at motorcyklen den retuserer fra vejbanen af og går i luften igen ind over de busstopsteder og fortorv. Og så landede motorcyklen ellers ude i Utterslev Mose. Ja, det var jo en ordentlig tur. Men der var på det tidspunkt, hvor jeg var slået bevidstløs. Vi kørte jo ikke med styrthjelm dengang. Der kørte jeg kun med kasket. Hvor meget kom du til? Ja, jeg fik en ret svær lektion op i hovedet. Jeg slog hul i den ene side af tændingen. Og det syede de da også sammen på mig. Og sådan noget. Men jeg mistede sgu en del af hukommelsen ved det. Og havde meget, meget, meget svært ved at komme igennem arbejdsmæssigt også blandt andet. Man laver nogle aftaler med sin kunde om at møde datoer og så videre og så videre. Var det ikke noteret ned med navnet dags nævnelse, så var det væk. I løbet af ganske kort tid, halv time til en time, så var det væk. Vennerne, som man mødte og sådan noget, man kunne sgu ikke huske navnene på dem. Man kunne godt genkende dem, men hvem der var hvem, og hvad de hed, og i hvilken forbindelse og sådan noget. Det var store, blanke huller, som var modbydelige at have med at gøre. Simpelthen, der var hukommelsesvigt. Trækker det lidt i dig, når du ser dem køre derudad i nogle af de andre? Ja, for søren, så rejser jeg nakkehårene, så det kan jeg ikke undgås. Der bliver man sådan helt skæv i bøtten af at kigge efter dem, jo. Så jeg ser konen fast nu din kørsel i stedet for, ikke? Og så sidder man inde i den her læskur, som sædvanligt, ikke? Og der gør det altså ondt. Det må jeg indrømme. Det gør sgu ondt. Men det er dig selv, der kører bilen så? Nej, det er konen nu efterhånden, fordi hun har fået kørekort og sådan noget. Ja, jeg er ikke meget for og sådan noget. Efter det ulykke der er det ikke den store sag for mig lige at køre mere. Det er det altså ikke. Første gang, jeg henvendte mig, var ved at stå udenfor og simpelthen bare beundre alle maskinerne, der stod foran cafeteriet. Så kom jeg til at snakke med en af dem. De inviterede mig ud på en køretur. Og jeg sagde ja, selvom jeg var lidt generet, men de ligesom fik en til at glemme sig noget. De var... Det var ikke fyren, du beundrede altså? Nej, ikke på det tidspunkt. Bare alligevel. Jo, nogen var der vel, jeg beundrede. Men det var mest motorcyklerne. Dem har jeg altid godt kunne lide. Hvordan var det at være pige, sådan Jacques, der? Ja, det kunne have sine problemer. Man hører jo altså de mest fantastiske rygter om, hvordan sådan nogle piger er. Jo, og det er sikkert også sandt. Men alle var ikke sådan. Nogle var kun med for det samme skyld, for at gå i seng med dem, simpelthen. Men vi var altså også nogen, som var virkelig kammerater med dem, som kom i jakke. Og jeg tror, vi har haft det bedst.
jeg personligt har aldrig haft bedre kammerater. Hvordan tog du den måde, som fyrene talte til jer på dengang? De kaldte jer olieluder, og jeg ved det. Ligesom man skulle vente sig til det. Jeg har aldrig brugt dem om, folk har brugt skældsord sådan over for mig, men det, ligesom, det var jo deres måde at tale på, og de mente jo ikke noget med det. Det var jo så uskyldigt alt sammen egentlig. Pludselig er der fire mænd, der falder over i et eller andet stakkels pigebarn og laver skæg med hende og piller hister her, og det lyder forfærdeligt. Hun skriger og hyler, og alle griner, men det er ikke en ting. Det er skæg og ballade. Vi hygger os. Close your eyes, girl. Look inside the... Let the sound take you away. Hvad er der sket der siden den tid? Efter jeg gik ud af sjakket? Ja, først vandrede jeg lidt rundt for mig selv i temmelig mange år. Og forsøgte at finde ud af, hvor jeg skulle stå henne. Jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvor jeg hørte til henne i det hele taget. Jeg savnede mine kammerater frygteligt, men de var jo blevet gift og stiftet hjem. Så jeg hørte ligesom ikke hjemme i deres kreds mere. Var det svært at komme ud af sådan en sjak? Ja, frygtelig svært. For mig i hvert fald. Det tog mig mange år, inden jeg accepterede, at jeg ikke hørte med til den gruppe mere. Og levede også i minderne af og til. Søgte af og til op de gamle steder i håb om at finde nogle af de gamle kammerater, men de var som blæst bort. Det var unge og nye. Hvad er det, der gør, at det bliver opløst? At man glider ud af? Man bliver ældre, klogere. Man modner simpelthen. Jeg hører vel til dem, man kalder for røde strømper. Ikke organiseret, men jeg kan godt lide, at min mand vasker op indimellem. Jeg kan også godt lide, at han hjælper mig med at støvsuge, passer børn. Han er ikke så meget for det, men jeg kæmper min egen lille kamp. Helt for mig selv. Den der spændingstrang, som du havde dengang, hvordan slipper man væk fra den? Altså? Det går af sig selv. Den vokser man fra. Jeg har gjort det i hvert fald. Hænder det ikke, at du er til længes efter at komme ud og for eksempel købe motorcykel igen på fuld fart? Jo, det kan hende. Men jeg tror i dag, jeg ville være bange for at sætte mig op og køre en tur. Fordi i dag ved jeg lidt mere om, hvad der kan ske. Man kan køre galt, man kan blive invalid for livstid. Det tænkte man ikke på dengang. Lykke er at høre en motorcykels bragende start. At flyve hen ad landevejen, mens træer og marker flyver forbi en. At lægge armene om den, der styrer maskinen. I dag er Teddy gift og bor i Sverige, hvor hun passer hjem og familie. I sin dagbog fra tiden med de vilde engle skrev hun, hvad det vil sige at være lykkelig. At myldre ind på et kafeterie, sætte sig ved bordene halvt oven på hinanden, snakke og pjatte med sine venner, drikke en hed kop kaffe, hvis det er koldt, eller en iskold cola, hvis det er varmt. Starte larmende, mens landsbyens ungdom ser måbende til. Igen fare afsted for til sidst at nå bestemmelsesstedet. Langt borte fra storbyens kolde atmosfære. En lejr, vores lejr, helt alene. Et fristed, hvor vi er os selv. Ingen til at tyse på og sige, at sådan gør man ikke. Sidde ved bålet for der at synge og snakke. Råbe og skrige, som vi vil. Og bagefter at kravle ind i teltet og falde i en tung søvn. Ja, det er lykken for en pige i et læderjakkesjakke. Helt så romantisk var det nu ikke altid at være medlem af 60'ernes mest aggressive læderjakkebande. De vilde engle var frygtet for deres masseslagsmål med andre ungdomsgrupper, som de af en eller anden grund havde set sig galt på. Men det er karakteristisk for de tidligere engle, at de ser de gamle dage i et rosenrødt skær og betragter den vold, de engang udøvede, som en slags drengestreger. Vi var ikke voldsmænd i ordets rette bogstav. Altså, der var heller ikke alt det her, hvis at jeg for eksempel havde fået pap og klumpen der, så var der ikke noget, der hed repressalier eller noget. Det var der slet ikke noget af. Altså, okay, man tog de pap og byllen, man fik der, og så det i orden.
Og så håbede man på, at man mødte kvar en anden gang og fik byttet den. Jeg tror, vi er ligesom alle andre unge mennesker, ikke? Men vi var måske en lidt gruppe for sig selv. Det eneste, vi ville være, det var fred. Og derfor kørte vi også meget på lejreture væk. Altså, vi havde blandt andet en tur til Sverige og med Møns Klint, og altså, hvor vi kunne være selv, ikke? Så forstyrrede vi ikke andre. Ja, til havde jeg også nogle kæmpe slagsmål. Nå ja, det sker jo en gang imellem. Der skulle være fest i byen. Der har vel nok været en kur på tråden her og der, men det har ikke været, det er ikke voldeligt. Vi overfalder ikke. Vi overfaldt jo ikke folk. Det er den vilde, vi kom op og tog lidt med. Der er nogen, der selv ville. Var i byen også for at få lidt skæg igen, som vi selv var nogle gange. Ikke? Men så kunne det ende med blot øje her og der. Det er ikke voldeligt. Vi har aldrig overfaldet folk. Det prøver vi ikke. Ja, tak. I 1969 angreb de vilde engle en flok demonstranter og splittede demonstrationen på deres særlige måde. Det skete i forbindelse med premieren i København på John Wayne-filmen De Grønne Djævle. Demonstranterne opfordrede til boykot af filmen, som efter deres opfattelse forherligede de amerikanske specialtropper, De Grønne Beretters indsats i Vietnam. Efter de vilde engles mening opstod slagsmålet på grund af forskellige provokationer og ikke af politiske årsager. Det gik i hvert fald hårdt til. En demonstrant udtalte kort efter til pressen, de slog med jernkæder og sparkede med store støvler, og der var ingen til at hjælpe med. Der var en del kædesnak og sådan noget den retning dengang, da jeg kørte. Jeg har aldrig set nogen bruge noget af den slags. Det er blevet et pressefænomen, altså det er pressen, der har oplyst om det og sådan noget, og derved bliver det misforstået. I den bog, som handler om dig, der står der jo direkte nævnt, at der blev beslaglagt en kæde, et kotøj på der beslaglagt. Ja, det var noget, jeg gik med omkring. Jeg brugte den som bælte. Jeg havde sådan en kæde, det er jo fremme nu i dag, alle knaller, der er motorcykler, vi har låst med sådan en. Men jeg låste min dengang for at baglue sammen med sådan en stor kæde. Den lagde jeg dobbelt omkring min mave. Og dem blev jeg beslaglagt. Det var pudsigt nok. Men ikke under noget slagsmål. Jeg har altid haft tillid til mine næver. Jeg kan jo ikke klare mig med dem, så må jeg spørge piksko på og se at komme derud af. Store flokke af læderjakker og gæstearbejdere holdt til på et kafeteria i København. Småslagsmål udviklede sig til blodige bandekrige, og kafeteriet blev flere gange raseret. Her er oprydningsarbejdet i gang, efter inventaret er blevet slået til pindebrænde og ruderne knust under et slagsmål. Det startede jo, da vi kom på kafeteriet derinde, og vi havde vores bestemte hjørne, vi sad oppe i deroppe, og der sad sådan fire af de her spaghettier, som vi kalder dem for. Og da vi kommer ind og skal hænge vores tøj der, så er der en af dem, som har fået for mange genstande, vil jeg regne med, som sidder deroppe. Og så kommer jeg ind med min dame, og han straks overfalder hende og klapper hende bag i det, og det synes vi jo ikke om. Så bedte vi ham om at forlade lokalet, det ville han ikke der. Så ville han begynde at slås med en af kollegaerne. Men så blev det til, at vi fik hattet ham et par stykker der, og fik borget ham ned. Og så gik der en uges tid, så havde han fået samlet en 14 kammerater, altså spaghetti. Brian, luk mig lige en teske. Skal der have 12 i den der? Ja, det er rigtigt. Kom igen. Dengang vi kom på ABC-kafeteriet, der kom fremarbejderne ind i store mængder. Og der havde vi jo vores små søde piger der på det tidspunkt. Og det var ligesom om, at fremarbejderne skulle hæve sig over for dem. Og det var det, vi ikke kunne lide. Men det problem er jo løst i dag, for så vidt, da jeg er gift jo. Så har jeg ikke så meget at jagte dem efter jo. Kender du nogen gæstearbejdere i dag? Ja, vi har en i skolen til en af drengene. Og han er meget flink, der er ikke noget at tale med og det hele. Men pludselig, så kom de deroppe fra Ivarame, der var lige så mange som vi var. Og der var der en, der truede mig med en gaffel og sagde en hel masse på en spaghetti-sprog, der, som man ikke forstod. Og så tog vi stille og roligt der, pandede ham ind og jokkede ham ned i gulvet der. Så trækkede de knive derindefra. Og der var en af kollegaerne, der fik et stik i halsen på 6 cm lang ved at skyde på, det var. Og så fik de ellers nogle på gokkeletterne derinde med knæbler og hvad vi nu havde i baglommerne der. Vi sad ovenpå, vi sad på stykker, og så stod der et par kammerater, gutterne, så en af hans piger, ikke? Så kom der sådan et, og jeg tror nok, han har fået på bajer for meget, og så gik han hen, og så tog han altså en lige
et vist sted, ikke? Og det gik som så, så fik han altså en på skuffen, ikke? Og så lå han nede med en bowlingbane og spille kejler, ikke? Det kunne vi altså ikke gøre for. Så blev han altså borget ud, ikke? Hvordan er dit syn på fremmedarbejdere i dag? For dengang, der var du ikke nogen tilhænger af dem. Nej, det var nok fordi, vi kom jo derinde på det cafeteria der, og der var jo også lige en hel masse på det tidspunkt. Men i dag synes jeg ikke rigtigt, jeg lægger mærke til dem. Men så må jo også være andre syn på sådan noget jo, både politisk og deslignende, ikke? Fordi det er jo godt i gode tider at have fremmed arbejdskraft, men og i dårlige tider, der har vi jo problemer, som, hvor vi alle sammen er arbejdsløse, eller mange mennesker er arbejdsløse. Men det er jo faktisk mere politisk problem. Jeg vil godt se hver eneste dansker, som snakker godt for fremmedarbejderen, og som har et patienthus ude i Perforin, får en fremmedarbejderfamilie som nabo. Så vil jeg godt høre deres indstilling 8 dage efter. Kender du selv nogen? Jeg har adskillige, og jeg bor blandt dem i øjeblikket, og jeg er desværre ikke i stand til at have en kasse håndgranater i nærheden. Jeg har mere end en gang været oppe og kæmpe med dem. Jeg kunne ikke lide dem. Men det var nok bare nærmere sådan, at man blev, du ved godt, man blev sådan så småt styret af mængden, ikke? Altså den samlede vening var imod dem, ikke? Og så, men det var som jeg sagde selv, eftersom det begyndte at fise ind i bolden der, så, de er jo mennesker ligesom os andre. Lad os lige snakke lidt om beboerne her i kvarteret. Har I en fornemmelse af, at I er vældigt? Nej. Der er ikke mere end, hvad er det, en måneds tid siden, der vi begyndte at komme hernede. Da vi parkerede vores motorcykel, så kommer der altså en spand vand ud fra 4. sal, ikke? Og der var vist 2 mand, der blev våget. Temmelig meget. Og så blev vi altså enige om, skal vi gå op og så banke på døren og sige, altså det vil vi altså ikke finde os i på vores specielle måde at gøre det på, men det blev altså ikke til noget, og vi har altså ikke oplevet det siden, men jeg har fået fornemmelsen af, at folk de ringer til politiet. Ja, vi har ringet til politiet forskellige gange, men politiet siger, at det er tilladt at komme her, det er tilladt at holde. Men en dag snakkede med en betjent, der stod her ved siden af, så siger jeg, at det er også tilladt at lave til spektakel. Så siger politiet, nej, det er selvfølgelig ikke. Men hvorfor noterer de ham så ikke? Fordi jeg kan ikke fange ham, og jeg skal meddele ham, når han er noteret. Er det dem, der har smidt vand ned på dem? Nej, det er ikke mig. Jeg havde haft lyst til det, men jeg ikke gjorde det, altså. Er de bange for den? Jeg bryder mig ikke om at gå ud og på gaden, når der står sådan en hel flok, for det er jo mange. Ja, de er blevet generet af dem, eller nej. Kender de nogen, der er blevet det? Nej, det er jeg ikke, og jeg kender heller ikke nogen. Det gør jeg ikke. Hvorfor tror de så, at der er grund til at være bange for dem? Nå ja, det er altså bare min indstilling. Det er jo sådan nogen, der ligger og kører rundt og laver ballade vel fra forskellige steder i byen, hvor de kan komme til det. De nye grupper af rockere, kalder de sig vel i dag, der kører på motorcykel, som man læser om i aviserne. Hvad synes I om dem? Oha. Jeg vil nøde med dem. Men du har faktisk mødt dem en gang, ved jeg. Ja, jeg var på restaurant en dag, hvor de blev nægtet øl. Så begyndte de at kyle rundt med ølflasker og alt muligt. Jeg satte mig ned under et bord, og så sad jeg dernede til det hele overstået. Og så det gik ud af døren, så sparkede de efter dem. Så dem har jeg ikke meget til overs for. Jeg skal nok holde mig langt væk. Hvad nu, hvis der skulle dukke nogle af de der nye rockere op her i Kalundborg og begynde på noget lignende? Jeg vil tro, de kom slemt op at køre, for de kommer lige fra 14 år og så op til Memmerkort, alle sammen, og vi holder sammen herude. Vi havde en episode op på Møllebakken. Der var jeg godt nok ikke med, men det er, hvad jeg har hørt. Det var i Tivoli. Det var noget med, at de gik og generede vores pensionister og sådan noget. Vel nok, fordi de ikke har brugt penge nok. De bare gik og kiggede. Så lige pludselig så lød trommerne, og så var alle, hvad der kunne krybe og gå, de var oppe på Møllebakken, og så blev de altså smidt ud af byen. Det vil sige, at du ville ikke have nogen vanskelighed ved at tage parti, hvis det skulle ske. Du ville altså tage parti for de mennesker, der bor her. Ja, det vil jeg. Og imod rockerne. Ja, hvis de
Begynder med deres pis og ballade der, så vil jeg. Så ud til det vold. Ja, det kan du godt se, hvor sort og snavset sådan et tindrør det er der. Det er jo ikke rart at køre med, vel? Det kan du godt forstå, at blandingen herinde i, den er forkert, når man laver sådan noget. Mm. Ikke? Så der må vi have et nyt i, når du får råd. Ja. Kan godt sætte det i igen. Ja, så der lige... sæt på med hækken. Så lige se, om der er vand i. Nej, det tror jeg ikke, der er. Skidt og møg. Sæt du bare den på igen. Hvad vil du sige til, hvis din søn blev en af dem, som kører i dag? Det er jo svært at sige. Fordi, ja, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, jeg ville bryde små, hvis han blev en af dem, der kørte i dag. Nå, nu faldt sadlen af, Thomas. Så må vi sætte den på, ikke? Se, sætter vi sadlen på herinde, hvor den hører hjemme. Den hører så om til det, ikke? Jeg prøver at opdrage ham så godt, jeg kan. Og så motiverer jeg ham. Jeg tager ham sådan lidt med ud, både til skov og strand, naturligvis. Og så tager jeg ham også med på mine gamle præmisser, hvor jeg hiver ham med til motorudstillinger og sådan noget. Hvor jeg kan huske her ved Trefalke Bio, der de havde en udstilling her i efteråret, hvor jeg havde ham med. Der var det sgu mig, der måtte sige bed, for der brugte han altså en halv time på at stå og stige på de her dollargrin, der var derude. Det var han altså helt væk i. Så der er måske noget der, det ved jeg ikke endnu. Hvor gammel er han? Ja, han fyldte 2 år i oktober, så han er vel 2 år og 3 måneder nu. Kunne du forestille dig ham som medlem af en af de nye rockergrupper engang? Au. Skal jeg lige prøve at samle sig? Denne gruppe rockere affyrede for nogen tid siden et jagtgevær, da de var oppe og slås med en anden gruppe. På mødet her diskuterer rockerne, hvordan de skal få fat i en vest, som et tidligere medlem ikke har afleveret, selvom han nu har sluttet sig til en rivaliserende klub. Altså, er de interesseret i afleveringen, ikke? Så er det jo ordentligt. Det er ikke afleveringen, så ryd det, vi bare lade skulde. Ja, det skal vi spille det hele morgen. Lad os nu se på den. Se, jeg har tømt en kart deroppe, den skal fjernes, og så skal vi have den. Ja, men det får vi så. Det forstår de bare, ikke? Væggene er pyntet med trofæer, som rockerne har erobret fra andre klubber, ofte under blodige slagsmål. Siden De Vilde Engles tid er der kommet mange flere motorcykelklubber til, ikke mindst i forstederne til de store byer. De fleste af klubberne dyrker motorcyklisme som en fredelig hobby. Men enkelte er kommet på avisernes forsider på grund af deres indbyrdes stridigheder, som har medført, at adskillige rockere er blevet skudt, stukket ned eller sparket ihjel. I kørte på Bjørn for helvede snart her. Dengang I kørte på maskiner og sådan noget, og der blev I blev lavet noget rave og sådan noget. Hvad skete der så, når ham der politimesteren han kom og tog fat i det? Ja, altså, hvis vi var i decideret slagsmål eller sådan noget den retten, så røg vi ind i det der bølgeindustri, den der Citroën. Og så fik vi en gang knæbelsåbe, og så gik vi som Anders ind. Og så, hvis vi var skide uheldige, så fik vi altså også 60 kroner i bøde. Men det var altså et... Hvordan er det i dag? Det er sgu billig sluppe. Hvordan er det i dag? Det ved jeg sgu ikke. Sidder du på et værtshus og laver lidt uger, så er der håndjern på med det samme. Ikke? Hvis du er heldig, får du kun røvfuld, ikke? Men hvis du er uheldig, så bliver du sigtet fri. Det er en hel masse mad, du ikke har gjort. Ja, og det generer dem overhovedet ikke at knalde dig 30 eller 60 dage isoleret varer til. Ja, det er fuldkommen sindssygt, ikke? Det kan man hurtigt sige. Og de er bedøvende lige glade, for de skal nok finde et eller andet sigter for, ikke? Hvad er det, man? Vi kom 9 timer i spjældet, men på grund af, at der var 2 af os, der ville lave en joke, man, med en støj. Vi pissede i glas og hældte istanding i går, sagde til ham, vi kan ikke drikke vores drinks. Så drak han lortet, og så var der en kælling, der sagde, det lugter ikke som jet, det vil jeg skide på, sagde han. Så drak han resten, man. Og han kunne godt lide det, man. Det blev vi anholdt for 9 timer. Det var stor grønskade. Da vi kom derop, der spurgte vi, hvad han havde for. Da vi kom derop. Det er godt nok, Jesus. Du blev stoppet af politiet. Så sætter det højere op. Kørte James og fandt din gun i vores vogn, ikke? Der var ikke nogen, der ville kende til den. Så kom der en hen og sagde, det er min gun, den der. Den tager jeg skylden for. Jeg bliver kørt med.
Overhovedet ikke. Alle sammen skulle med. Alle sammen, mand. Kommer man op på stationen, selvom han har sagt, at du var hans gun. Pup, pup, mand. Er der fredag? Du lugter, du stinker, mand. Hvad fanden er det? Hagekors og skidt af lort. Du bare ind i brummen. De knaller i hovedet og røv, fordi vi har i vest på. Jeg er meget for blødt over, man kører med våben. Altså, pistoler, ikke, mand? Det er jo... Altså, det er jo bare noget, der ligger der, ikke? Hvis der er, der er andre, der begynder det. Jeg synes ikke, der ikke fordi vi ved ikke, alle sammen, at de andre har det. Og jeg snakker ikke nogen bestemt, men det ved både den ene og den anden. Det er der, den ligger. Man regner hele tiden med, at det har han sgu nok, så jeg var nok hellere taget med i lommen. Og det er der tiden af forandret, så vi andre vidste, at vi andre havde ikke nogen. Det ved du ikke i dag, man. Du ved heller ikke i dag, om du kommer ned og ligger ned, og der står fire mænd og sparker på dig. Nej. Men det gør jeg. Så du tager ingen chance. Jeg må snakke for mig selv på den tid, jeg kendte. Og der havde vi ikke. Jeg har prøvet våben for 68, efter at vi havde disse kampe med fremmedarbejdere. Hvor gutterne fik skåret ørerne og skidt af lort af. Og siden den dag, bare jernknæb. Dengang, der havde man jo set, hvad fjenden brugte, men jeg tror nok... Det er det samme som i dag, der ser du også, at fjenden bruger. Dengang, der brugte de kniv, ikke? Nu bruger vi gun, ikke? Ja. Hvad er forskellen? Der er bare en videre udvikling, ikke? Fuldstændig rigtigt. Sådan er det hele vejen igennem samfundet. Der er sket en udvikling, ikke? Jamen, jeg forstår slet ikke, der er nogen, der bebrejder, at der er nogen, der render rundt med våben i dag. Hvad fanden med oprustningen? Hvad med russerne og amerikanerne og skidt og lort? Ja, og vi får alle kunderne i hovedet. Ja. Men jeg vil godt prøve at se, at man kunne få væk. Hvorfor? At man slås indbyrdes. Ja, hvad du gerne vil have. Hvad er du med det at gøre? Hvad er du med det at gøre nu, mand? Nej, jeg har ikke noget at gøre med det. Du blander dig alt for meget, man. Nej, jeg synes det bare, det er et minus. Det er sgu da et minus for fanden, for det er jo en modsynligst. Det er et modsynligst. Hvad er du ude på at blive, mand? Fred indenfor. Du bliver stadig ikke betegnet som de vilde engles leder, eller skidt af lort, mand. Nej, det tror jeg. Det gør du da, mand. Der er både skidt af lort fra Hells Angels og alt muligt ting. Og der er... Den måde, I kørte de vilde engle på, det synes vi jo bare i dag, at det var totalt latterligt, mand. Måske i forhold til i dag. Det synes vi i hvert fald anderledes. Det var da totalt latterligt, man havde reaktet. Og jamen, hvis du havde levet dengang og havde kørt på motorcykel dengang, så det skulle være en bedrift. Jeg kunne da godt have accepteret den måde, man har læst og set og kørt, og de har kørt det på. De har været stile på deres måde. Vi prøver på at være stile på vores måde. Det kan jeg godt have accepteret den måde, de har kørt på. Hvordan er jeres måde at være, hvad siger du, stilig på, siger du det? At have stil på, er det det, du siger? Ja. Ja, den måde, jeg vil prøve at vise en stil på, det er at få en flot maskine, ikke? Så har du allerede bedømt en menneske. Hvis du ser et menneske, der kommer kørende, ikke, på en flot maskine, ikke? Der kan du godt vise lidt stil, ikke? Så er der så 8 mænd, der drikker 4-5 kasser øl, ikke? Og du sidder alene tilbage. Det er også en måde at vise stil på, at de andre ligger og sover, ikke? Du sidder bare og drikker videre. Okay. Ja, men i gamle dage, der havde vi jo også den måde, vi stilte på, at der stod bliver folk jo kigget fuldstændig langt efter, når vi kom kørende på motorcyklerne. Ja, ikke Harley'erne, ikke? Ja. Og lavede om til chopper, ikke? Ja. De stod med åben mund og på løber simpelthen alle steder, ikke? I gamle dage, der var det her vise stil for noget, der forarvede borgerskaben, men ikke gik ud over dem, men kun over en selv. Det kaldte vi at vise stil. Åh ja, der gør du noget andet i dag, ikke? Hvis du viser stil i dag, ikke? Det er, at du kommer ind på en fed restaurant og sidder og æder, ikke? Med de lorte, de pis på, ikke? Og hvad de kalder det, borgerdyrene, ikke? Og så sidder du og æder, og så brækker du dig. Det kan du komme til, ikke? Du kan ikke lide mad, så brækker du dig. Så kommer tjeneren fra dig og siger, du må sgu ikke brække dig, det er pænt værtshus. Det må sgu meget undskyld, så æder du det bare. Ikke? Du må ikke brække dig, så æder du lort, ikke? Det er sgu ham selv, der siger det, ikke? Så vil du ikke farve borgerskab, så æder du det bare. Det er Rødovre skidt, der sidder for noget knip, han sidder og fyrer ind. Så sig noget andet selv, ikke? Jeg vil bare spørge de nye grupper der. Hvordan ser I papirerne i dag? Hvad regner I dem for? Hvordan behandler I dem? Nå, se. De er rare her med. Hvorfor? De er jo rare her. Jamen, hvorfor? Og de har ingen kvalde. I må da lære dem sådan noget. Papir? Knip dem og lad dem gå, mand. Eventuelt kan de rydde op en gang imellem, det er det hele. Stakkelsen på. Nu kører du en motorcykelsjagt, det ved du hvad er, der vil du blive, ikke? Så pludselig får du en dame, du ved, ikke? Det ved du ikke hvad er, hvis du aldrig har haft det før. Så en fast dame, du ved, ikke? Og så er det ødelagt, når første unge den kommer, ikke? Og det behøver sikkert være. Så sælger man motorcyklen og får så en bil og sådan noget, så er det ødelagt, hvis det var mig i hvert fald. Det behøver sikkert blive ødelagt, fordi man får kone og barn, men man ændrer stil.
Nej, men ændrer den. Ja, jamen, du kommer ikke at blive med gutterne så tit, som der, man gjorde, ikke? Helt rigtigt, og det er sjovt, men... Det vil man ikke have jer selv for i dag. Vi kan ikke regne for noget, det ikke eksisterer. Nej, men hvad regner jeg for, altså? Personligt. Følger I noget til det her hver gang, eller? Nej. Eller er I bare almindelige borgere? Nej, ja. Ganske almindelige borgere, helt banden. Ja. Alle sammen følger jeg til det? Vi omgås ikke til daglig. Vi nøjes med at være borgere i dag. Vi prøver på at leve, du ikke? Vi bliver jo gift, og vi har fået børn, og vi prøver på at fungere. Har du det system, som, som ja. Nogle gange er bygget? Har du det bedre nu, end du havde for 10 år siden? Ja, det er au, det er sgu et svært spørgsmål. Det er ikke klart, det var et svært spørgsmål. Kan du godt lide din kone og børn, eller kunne du godt lide Chaka og din kværn? Jeg kunne godt lide Chaka og min kværn, men i dag er jeg borger. Helt afgjort. Nå, okay. Hvis du får en motorcykel stående ude på gaden, så skal du køre. Må der være med det? Må der frimærke på ryggen efter en måned? Det er oppe i stedet. Hvad siger du så? Det var et godt spørgsmål. Jeg siger nej. Mit indtryk af den aften var meget, meget skuffende. Det var forbløffende lidt, vi kunne tale sammen. Kort efter det, at vi havde haft vores samtale, så skete der sgu noget underligt noget, for der var en, der stillede sig op og pissede op af bukserne på en af vores venner. Og den mentalitet var vi jo slet ikke vant til dengang. Generationskløften er givetvis for stor. Ja, det er vi ikke rigtig vant til. Nu holder jeg jo meget af at være hjemme og pleje konen og den lille, og så har jeg mine akvariefisk, dem holder jeg også meget af, jeg går nus rundt med. Det kan jeg godt lide. Lillemor, hun har lært mig at søstre mig, jo. Så det er sådan dejligt. Man sidder og slapper af og hygger sig, tænder stearin lys og en kop kaffe og lille en der, og så sidder man og nørkler, og lillemor sidder og strikker der, og så sidder vi og hygger os. Hvis jeg var 45 og skindød der og havde det dejligt, ikke? Og sad derhjemme og hyggede mig foran fjernsynet, så kommer der simpelthen bare en motorcykel ned på gaden, ikke? Og fjernsyn, det flammer, og man kan ikke høre mig ud efter ørepropperne til slinen, altså, så er jeg også blevet super. Men alligevel, som man siger, ungdommen skal jo til, ikke?